Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg ved godt, at jeg ikke har lagt så mange videoer ud lige her på det sidste, men det er fordi, at jeg ikke har haft noget internet. Og det er nok også dem på Facebook, de har nok set det også, at, det er helt ud af skide der. Men jeg havde tænkt mig, at jeg får net om 2 uger cirka. Men ellers så uploader jeg fra min underbo her internet også. Ja. Men ellers så tager jeg hjem til min mor, hvis der er nogle længere videoer, jeg vil lægge op. Men jeg håber, at I lige nyder den her video her. Og at, det var bare lige hurtigt sådan en update der. Ellers så, ja, så kan I huske at lægge spørgsmål hernede, for jeg mangler virkelig nogle spørgsmål, nogle seriøse spørgsmål. Ja, men hej.